have taget en hel time og nå fra den ene ende til den anden, inden det her virker. Hvor er klokken? Den er 11:15. Ja, 11:15. Hold nu op med det der, mand. Det er faktisk meget god information at bruge sådan en video der til andre opgaver. Hvis 11:15 ser der altså lukket ud. Men det kan også have noget at gøre med, at Livgarden inden Gothersgade begynder deres vandring kl. 11 ind mod Amalienborg til vagtskiftet. Det er selvfølgelig også noget der.